I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now when I need even more hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Okay. Night luck. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Oh no. That we did that too. She thinks it's fair. Show. Hello, Axel. Hello. Hello. Axel. Ej, du stilede dig. Der er ikke plads til med i bilen. Hvad gør vi? Så må du sidde på det. Hey. Okay. Du ser godt ud. Hvad sker der? Det har jeg også lige sagt. Vil de sætte fødder på? Hvordan? Hvordan gør vi? Åbn døren! Jamen det kan jeg da lige se, jeg skal. Jeg føler, vi skal på ferie! Nej, jeg må bare lige stå og snakke om. Altså jeg skal på arbejde nogen, så I skal ikke køre sted med bilen. Nej. Ja. Nej, det er en sol. Og jeg filmer du? Vi ses, mor. Vi ses, når jeg er gammel. Og se, hvor flot det her billede er, Lange. Skal jeg ikke bare tage den her? Ej, hvor hun pæn. How is it possible to be that beautiful? Ej, fuck, det er egentlig virkelig godt. Ja, det er virkelig godt. Jeg har også liket det. Wow. Jeg har din trøje med, men det er fordi, jeg vil låne den, så du får den ikke helt tilbage. Jeg prøver at sige, at jeg vlogger ikke nu, men jeg skal vlogge fra kl. 12 af, fordi der er fødselsdag. Ja. Og jeg vil jo egentlig bare sige, det jeg faktisk lige har sagt til dig, vil jeg jo bare sige til dem, men det fik jeg aldrig chancen for, fordi jeg så havde lidt travlt. Ja. Men så kan du også sige, hvad jeg lige sagde, bare på en mere fin måde. Det lærker hun lige... Ej. Det lærker hun lige sagde, det er, at hun vlogger faktisk ikke lige nu. Nej, det skal du ikke sige. Nå ja. Hvad, er det? Hvad var det så, jeg skulle sige? Ja, det forstår jeg godt nok lige heller ikke. Hvad snakker du om? Jeg gider slet ikke tale med. Hvorfor tager du så ikke introen der? Det er ikke rigtigt, at det kom igennem det, jeg prøvede at sige før. Eller det, Axel, det jeg prøvede for Axel til at sige i hvert fald. Men pointen er egentlig bare, at det her det bare lige en lille intro. Fordi at jeg har fødselsdag i morgen. Og det vil jeg selvfølgelig gerne vlogge. Men jeg tænkte sådan, at jeg vil lave den lidt atypisk i forhold til mine andre vlogs. Også mine andre fødselsvlogs. Fordi jeg tænker faktisk, at jeg vil starte vloggen efter midnat i dag. Fordi så får I hele min fødselsdag med. Fordi jeg skal også ud og hygge i aften. Så i stedet for at starte vloggen i morgen tidlig, så vil jeg simpelthen starte den kl. 12, så det er helt min fødselsdag i formue. Lige nu der er mig og Melissa og Axel og Maximilian på vej ud i drive-in-bio i Lyngen og skal se The Conjuring, og det bliver mega spændende. Kommer Axel, Melissa og Max tager deres egen bil. Hvem spiller du lækker for? You know. Nå, undskyld. Hej. Stumbling home, we don't know where we're going. Should have turned back hours ago. Hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. It's still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side, even if it means I die. I wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. Time. There's a motel a mile down the road. Finally can stand, back then still looking for dry land. Jump on my back,
Du er en tab. Into the car. Bro, er du blevet? Jeg er ikke for Nørrebro. Jeg er for Linge, bro. Jeg er fucking for videre. Altså, en ting, jeg... Ah! Rigtig sejt, Axel. Tak fordi du udlægger mit klip. Rigtig sejt. Find nat i... Jeg glæder mig fart så meget. Fart a lot. Det her, det tager hun med. Yeah. Call me Mr. Fart a lot. Snak om Mel Rav. Oh, drop the dun dun dun. Hyggeligste jeg nogensinde har set det her. Where is she? Ej, jo, med dig, chokolade. Jeg skulle til at sige, at nu er jeg ældre end dig, men det var ikke det, jeg mente. Baby. Ej, skat. Vi kom hjem fra drive-in biografen nu, og klokken der er lidt over 2, og vi er altså rimelig smadret. Og nu vil vi egentlig bare smutte i seng, så vi kan komme op i morgen. Normalt sover jeg jo til en 11-12 tiden, og jeg vil gerne op kl. 8 i morgen, så jeg kan få så meget ud af min dag som muligt. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør i morgen tidlig, fordi hvis jeg ser mine andre fødselsvlogs, jeg har filmet de sidste 3 år, så har vi jo en tradition i min familie. Det tror jeg, der er mange, der har, at man vækkes med fødselssang og morgenbord og gaver og alt sådan noget hyggeligt noget, men i morgen altså første gang, eller senere, i morgen tidlig, er første gang i mit liv, det ikke bliver til noget. Og det er fordi, at mor og far skal op på arbejde, så vi ville godt kunne gøre det, hvis vi gjorde det klokken 6:30 om morgenen. Så i morgen bliver det et typisk start på dagen, men det skal nok blive super, super hyggeligt. Jeg bliver jo fejret lige meget på. Der er lige præcis ikke en hylde her. Jeg har sprøjtet lidt på en, fordi den sukker meget. Too bad for you, it's the real life. Hej min lille baby, come on. Come on. Tillykke. Men jeg har ikke pakket med. Nej, men hvem ville det overhovedet overraske, at du ikke har gjort det? Jeg har åbnet den nu. Så kan du blokke i dag. Min lille baby. Vi skal walk a tour, come. Yeah, vi er ved i solen. Åh, oh, lille baby. Lille baby. Det ved jeg. Nu bestiller vi espresso. Skal du have noget med? Vi har bestillet espresso også til morgenmad. Det er selvfølgelig det, jeg skal have til morgenmad. Melissa har bestilt en limonade med lemon og passion. Og jeg har selvfølgelig bestilt en isat med lille sirup på skubbemælk. Melissa har en focaccia med kylling og pesto. Og jeg har lavet sådan en... Ej, de er varme. Bestilt sådan en combo, det vil sige, at man får 4 snore. 4? Det kan godt være, jeg ender med at spise dem alle sammen, men ikke i dag, det er helt sikkert. Men jeg skal bare have en med kanelen. Ej, du giver det jo ikke en chance. Hvorfor kan du ikke lide det? Puh, hej, jeg er mormor. Hvad? Når du kører som mormor. Det skal ud i mit system. Nå, nu er det, som I nok kan se, et par timer siden, jeg har filmet sidst. Men det er simpelthen, fordi jeg lige har filmet en anden video til min kanal, som bliver inden gør det klar med mig til min fødselsdag. Klokken, den er simpelthen 2:20. Det vil sige, jeg har brugt omkring 3 timer for at filme, men jeg synes, det var hyggeligt, så jeg sad sådan og tog mig god tid til min makeup og så videre.
Så I er gået glip af en del, men I har stadig muligheden for at se det, så kan I jo bare gå ind og se den video, når den kommer ud. Men nu er jeg egentlig bare klar til dagen. Okay, der er faktisk også lige noget andet, jeg kom i tanke om, jeg rigtig gerne vil snakke om, faktisk. Det er bare sådan en ting, jeg faktisk virkelig synes er vigtigt at snakke om, og det er fordi, at hvis I har set med i mine andre fødselsvlogs, så ved I, at jeg er meget modstander af at blive ældre. Det gør mig virkelig, virkelig, virkelig ked af at tænke på, at tiden går hurtigt, og jeg kan ikke stoppe det, og det skal man bare blive ældre, og derfor holder jeg af 16 års fødselsdag hvert år, fordi at jeg har bare sådan et princip med, at jeg havde ikke lyst til at blive ældre end 16, så hvert år holder jeg 16 års. Jeg får kortet mine forældre, hvor der står tillykke med de 16, alle skriver tillykke, Lærke, med at fylde 16, og så er det 16 års tema. Og det regner sker bare, fordi jeg er pisse bange for at blive ældre, og jeg har virkelig ikke lyst til det. Det skræmmer mig bare helt vildt. Og det har jeg altid sådan været meget åben omkring, fordi at min fødselsdag, jo, jeg hygger mig rigtig meget på min fødselsdag, men det er også en rigtig hård dag. Jeg bliver super, super ked af det, når jeg har fødselsdag, og frygter dagen og sådan noget, og det har jeg altid snakket meget om. Og i den tråd lagde jeg ligesom også her i går, foregårs, deromkring, det var i går, der lagde jeg en story op på Instagram, hvor jeg skrev sådan der, at det lige er gået for mig, jeg har fødselsdag i morgen, skrev jeg, og at jeg var virkelig ked af det, og om der var andre, der var ligesom mig og havde det rigtig svært ved at have fødselsdag, fordi jeg havde det svært ved at blive ældre. Og der var en pige, der skrev til mig, og det er bare sygt, hvordan hun med én besked har ændret sådan hele min indstilling til min fødselsdag, fordi det er hvert år, der græder jeg, og hvert år er jeg ked af det, når jeg har fødselsdag. Og hun skrev til mig, at jeg skal ikke være bange for at blive ældre. Jeg skal være bange for ikke at blive ældre. Og det synes jeg jo bare er så rigtigt og så godt sagt. Det kan godt være, det er skræmmende at have fødselsdag, men jeg er her til at have endnu en fødselsdag, og synes jeg er en så smuk tanke. Og helt seriøst, den lille besked på et par linjer har ændret hele mit syn på det. Altså, jeg er glad i dag, og jeg har det fint med at skulle fejres. Jeg har det fint med at sige, at jeg bliver 21. Jeg ved ikke, hvorfor sådan så få ord kunne have ændret det hele, men jeg synes bare, den rammer mig, at det er jo rigtigt. Jeg skal ikke sidde og brokke mig over fødselsdag, fordi at jeg har været 21 år, og det er dejligt at være her. Det er dejligt at være her, og jeg er heldig at få endnu en fødselsdag osv. Så det fik mig virkelig til at tænke, faktisk. Og derfor vil jeg bare lige dele den med jer, fordi der var rigtig mange, der skrev til mig, at de havde det på samme måde, og de var også rigtig ked af, at jeg følte det, at de turde heller ikke blive ældre. Så jeg vil bare lige dele den med jer til jer, der måske sidder med de tanker. Måske kan det hjælpe jer, ligesom det har hjulpet mig, fordi at jeg er virkelig glad for at følge det nu. Det har virkelig gjort et eller andet for mig, jeg ved ikke, hvad der sker. Bare lige have sko på. Jeg er overhovedet ikke gået udenfor. Jeg skulle bare lige vise mit outfit før. Lige meget hvad, så har jeg i hvert fald noget tid, jeg skal slå ihjel, indtil far kommer hjem fra arbejde og mor kommer hjem. Så derfor tænker jeg bare lige, jeg vil sætte mig og se noget. TV? Jeg må have været en artig pige, fordi jeg har godt nok varmt. Men jeg tænker også bare, at hvis vejret skal afspejle mit humør, så kommer vejret til at have den sygeste identitetskrise i dag. Den kommer til at ændre mood sådan hver 8. minut eller sådan noget. Men noget må jeg jo have gjort rigtigt. Hallo? Hey? Har du nogen planer om, hvad vi skal? Jamen, jeg ved bare, at mig og Melissa skal være til koncert kl. 6. Ja, så vi skal have noget at spise. Ja, selvfølgelig. Jeg har ikke lige tænkt over det, så kan jeg ikke lige få lidt tænketid? Du kan få al den tid, du vil. Jeg finder ud af det, vi snakker så snart. Jeg ringer, når jeg er færdig. Perfekt. Hej. Så nu vil jeg sætte mig og vælge, hvor vi skal spise. Det er vandet, siger hej, din vandet. Åh, shit, mand. Hej, åbne lige, hvis jeg kan se det. Nå, men jeg vil ikke åbne den, fordi jeg kan ikke spise den lige nu. Jamen, kan man ikke bare åbne den? Okay, så kommer der køleskab. Nej! Nej, løg du for mig? Det er jeg glad for. Lige præcis. Ja. Jeg har mærket på den her. Jeg håber, det er en vase. Jeg tror, det er en vodka. En vodka? Nej! Nej! Min elskede kaffe. Ej! Jeg tænkte, der måtte bare komme noget nyt. Nej, ja, det gjorde jeg. Men det gav mening. Nå, okay, så var det heldigt. Det er altid spændende, fordi jeg aldrig ønsker mig noget. Så, altså, jeg har ingen idé om noget som helst. Nej! Nej! Ej, mit svømmeskib! Nej! Det er fandme flot. Den er jeg glad for. Ej, nu skal jeg nu aflyse her koncerten. Nu vil jeg hellere sidde til. Nu skal vi vente mig. Jeg har lige siddet og har fundet lavet krig. Ej, hvorfor det? Fordi det var det sjoveste. Det er løgn. Fuck, din eyes. Det er bare for løgn. Det er løgn!
De er så fede. En rigtig god ting. Ah! Det sidste. Og sjovt, man skulle trykke mig, ikke? Jo. Ej. Nej, tak. Nej. Hvorfor er jeg sådan en sexy voice lige nu? Ja, det hørte jeg også. Ja. Nå, kan vi lige få det overstået, tak? Yeah. Yeah. Vil du fjerne det grønne på din tænder nu, eller? Okay, må jeg se. Nordea. Nordea? Easy, Nordea. Klokken den er 20 over 3 nu, og vi er på vej til Refsaløen, hvor jeg har besluttet mig for, at vi skal spise. Jeg har kun været der en gang før, og der fik jeg noget mexikansk, og det var luksus. Jeg har slet ikke forklaret, det er fordi, vi skal til koncert i dag. Vi skal være der klokken 6:30. Hvor at vi skal høre Maximilian. Det er Max, der har inviteret os. Vi skal høre Max, og så skal vi høre nogle andre, jeg ikke har hørt dem før, og vi skal høre Lucas Graham. Så vi skal... Altså, jeg ved... der kommer mange af det 5 sanger eller sådan noget. Men det bliver i hvert fald vildt hyggeligt. Vi skal jo ligesom nå derind. On our way to Raph's Island. Stumbling home. We don't know where we're going. Should I turn back? Hours ago, out of our minds, I guess we're sleeping outside, you're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you, a car's coming, I stop you, you know I always got you. Har skiftet til den her smukke kjole, som er fra Melissa X Naked's første kollektion, tror jeg var. Nej, anden kollektion. Og det er fordi, at vi jo skal gøre os klar til koncert nu, og jeg tænkte, at den her kjole vil være mere passende, fordi så fryser jeg ikke så nemt, hvis vi skal sidde indenfor. Jeg ved ikke helt, hvordan det er. Jeg ved ikke engang, hvor det er. Men jeg fik jo de her i fødselsgave med... Mor, hvad fanden er der galt med dig? Så går du over ind foran. Jeg har fået dem her i fællesskab, og det er mega fedt, for jeg elsker sådan nogle. Skulle du tage at lukke dem, mor? Skulle du det? Nej. Det er okay, jeg har så ikke forklaret, hvad vi skal. Det er... er du snart færdig? Okay, jeg kan ikke lide lavkage.
Så hos mig, når jeg følger sig, så spiser vi jordbærkage. Og nu har mor taget en luksusjordbærkage med hjem. Så vi skal selvfølgelig, nå at spise et stykke kage, vi skal afsted. Og derfor tænker jeg, at jeg vil lave kaffe til mig og mor i mine nye kopper. Det gør det, dude. Er det ikke fint? Jeg fik også min yndlingskaffe som en lille ekstra goodie. Jeg skal lige forklare, fordi der er sket opdateringen siden sidst. Jeg ved ikke helt, hvad jeg fik forklaret i bilen, men i hvert fald, så har Max sat os på, altså sat mig og Melissa på gæstelisten til en anden koncert. Og hvis jeg skal være helt ærlig, ved jeg ikke så meget, men det er fordi, at vi fandt ud af det i går, så det er ikke så meget, jeg har nået at sætte mig ind i det. Men jeg ved i hvert fald, det er sådan 4-5 kunstnere, der kommer og spiller et par sange hver. Jeg glæder mig helt vildt, jeg elsker koncerter, så at jeg kan bruge min fødselsdag på det, det gør det jo bare endnu bedre. Men der skal vi være klokken 6:30. Klokken den er 5:10 nu, så vi skal lige nå at lave kaffe og spise kage, inden vi skal afsted. Nå, coffee. Melissa, kom lige. Hvad vil du? Sådan træk på den torske land uden snør. Så hun gør til sådan nogle ting, hun finder. Au, jeg klemmer lige min fing. Melissa, hvad laver du? Ooh, girl, don't you stop, till I get it on. Ja, mor. Ja. Det her har du født. Hvad? Det her er kommet ud af dig. De her to satans unger. Melissa. Hvad du kære din kære, så nu er jeg her. Du ved, hvad du kunne være, hvad du vil være. Ah, Melissa, stop med at være interne lige nu. Kan I høre, hvad jeg lever med? Hvordan er en hundekiks? Hvad er det? Oh, girl, don't you stop! Yes! Det er kudbrød, ikke? Er du færdig med at underholde og smage kokkevisen? Vi har sendt dem på arbejde. Nej, gør det. Jo, vi gør det, og vi gør det noget tid. Nej, vi gør det. Mor? Ja. Sender vi kokkevis på arbejdet? Men Lisa, jeg kan godt høre, du visker. Dem, der visker, lyver, med mindre du siger noget sødt. Ej, hvor er jeg glad. Jeg troede ikke, jeg ville få nogen gaver, fordi jeg fik min reol. I can be a chef on a hot summer. Nå, vores parcel besluttede sig lige for at flytte hjemmefra. Nu mor og far med ind. Vi skal til at spise en fødselskage nu, og parterne skal ikke snude. Skal vi gå ud og vælge en fødselskage til dig? Kom, vi vil have en fødselsnæk til dig. Det er digtigt. Hvilken en? Den der. Okay. Nå, hvor er det digtigt skat. Hvilken er bedst? I want a piece of cake. Cause life ain't a piece of cake. Melissa, du er simpelthen den bedste sangskriver. Don't lie, so please, goodbye. Please, goodbye. Marcipan. Lærke ved ikke, hvad han spiller. Kan I ikke lige sige, lige nu, der går vi inde i byen. Vi skal ind og se ham, der er lige der, faktisk. Han er ikke så svær at kende. Alle står udenfor og spiser sliders og drikker øl, så vi tænkte bare, at vi ville gå ind, så nu er vi de eneste, der og drikke øl. Jeg drikker Pepsi. Nå, så skal vi se, hvem Elias det er. Elias Brusinacia. Den, ham synes Oliver. Jeg har hørt. Mina Kababaway. Maximilian. Nej, det gør jeg ikke alligevel. Vi er kommet på Hotel Cecil inde i byen, hvor koncerten bliver holdt, og den starter egentlig bare om lidt. Jeg glæder mig faktisk virkelig meget. Jeg skal lige have mit mundbind på, ellers bliver jeg arresteret, tror jeg. Når du om natten, når du tænker på mig, fortæl mig, at du drømmer det samme som jeg. Du er perfekt, og jeg er mange fejl. Jeg mente ikke, da jeg sagde, at jeg ikke elskede dig. Men jeg forstår godt, hvis du tror, jeg ikke har ændret mig. Skulle ikke have ladet dig gå, og det ved jeg nu. Vi to mig er så enige, for de snakker, har ikke noget at sige. You're messing with my head, cause I'm waiting for you. Maybe I've misread all the things you do. Don't wanna say your name,
you're worth this little broken. All this power, I'm rich, bitch, I can make you do whatever the fuck. Live or die, through the day, through the night. Can't let you go, girl, you're my heroine. Keep me alive, can't be alone with myself. All around must be dreaming, downstreaming. Broken are the pieces I've been shaving lately. Focused on the things that didn't make no sense. I ain't gonna hide these beautiful scars. If you love like this, I'm done. If you don't wanna stay, don't come. If you wanna leave, then leave me. If you love like this, I'm gone. I spilled another glass of wine. Kill the lights to pass the time. Cause you're not here to ask me how I feel. Each other now, you got another, got it figured out. But I'm happy, I'm happy, I'm happy for you. Don't you still wonder if we could have been there? Who's it go? Wow. Til koncerten, og jeg er lige mødtes med Emma, som vi så. Og nu er status, at vi sidder i Drive Now, og jeg aner ikke, hvad vi skal. Så det er jo lidt spændende. Jeg er aldrig blevet overrasket for, eller sådan skulle noget, jeg ikke ved, hvad jeg er. Og jeg ved ikke, hvordan jeg har det med det. Ej, jeg har det så varmt. Jeg har nogle ting til dig, du skal have på. Nej. Det her er det første. Take time. Okay, og så skal du lige lukke øjnene. Jeg ligner sådan Wonder Woman, gør ikke det? Hvordan ser hun ud? Luk øjnene. Okay. Jeg har ikke nogen luft. Årh! Ej, luk nu! Skal jeg ikke holde øje med din sindssyge kørsel og råbe alle, når du kører for hurtigt? Det er jo lidt et problem. Det kan du stadig fornemme. Nej, jeg kan sgu ikke være sådan, vi kører 56,5. Det kan jeg sgu ikke. Jeg får konfirmation vibes. Jeg kan godt lide det. Til min konfirmation gav mig ligesom sådan en badehætte på og briller og sådan noget, så skulle jeg op og synge en sang. What? Ja. Traumeflyder. Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan ikke lide, at jeg ikke må se, hvad du laver. Fordi du er den der type, men jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Okay, så sidder stille. Nu må du godt kigge. Jeg ligner min mor! Næsblinden er mindst flad, det kunne jeg godt bruge. Oh my god. Dolte Morten. Hvem fanden er DJ i den her bil? Prøv at folk der kigger ind i bilen. De tænker, hverdags fetish. Jeg kender ikke den sang. Ej. Vi har kørt i 14 sekunder, og jeg har allerede ingen idéer, hvor vi er. Altså sådan her. Jeg skulle prøve fuldt med. Jeg føler, at jeg har polter op. Ja. Helt seriøst, ikke? Du kunne køre hjem nu, og jeg vil være tilfreds. Ja. Hvor er vi henne? Det ser sort ud. Ej, jeg blev ude med at prøve at kigge hurtigt. Okay, vi kører meget rundt i rundkørsel. Jeg kører flere gange rundt i rundkørsel. Ja, jeg ved ikke, hvad. Jeg er lost nu. Jeg begynder at blive rundt. Ja. Tag et par gange i den anden vej, skulle jeg sige. Det er lidt ulovligt. Min hjernesætter arbejder sammen lige nu om teamwork, hvor vi ved, hvor fuck jeg. Vi blinker. Jeg gætter, hvor vi blinker til venstre. Vi blinker til... Eller højre. Venstre. Vi blinker. Jeg har to muligheder. Venstre. Nej, pis. Jeg kan fornemme, vi er tæt på... Vand. Google Maps kører bare ind i mit hoved. Vand. Optager den. Ja. Okay, vi ved, at vi ikke er tæt på vand. Så vi er tæt på en kirke. Jeg tror, du er heldig, jeg ikke er typen, der bliver køresyg. Ja, jeg sad også og tænkte på det, så det er faktisk virkelig godt. Hvis du forlader bilen,
I am going to kick your ass. Hvorfor er du stille? Jeg skal ikke se, hvad jeg laver. Du har ikke tænkt dig, at jeg skal gå ud af bilen sådan noget? Jo, fordi, det har jeg netop. Fordi der er en vej, og du er ret sådan forvirret. I got this. Gå ikke fra mig nu! Emma! Okay, jeg kommer op på den side og henter dig nu. Oh, got it! Okay. Der er nogen, der skriver tilbage, jeg kan ikke se, hvem der er. Hvem er det? Okay, vent, der kommer en bil. Okay, vælg lidt. Hvis jeg står på cykelstig. Der er lige noget andet, hvis jeg står på cykelstig. Anyone? Kan du sådan der følge min stemme og gå sådan bagved mig, fordi jeg har ret mange ting i hænderne? Ja, men Emma, hvis du ikke siger, der kommer noget. Emma. Okay, der kommer ikke nogen nu. Du kommer hen til sted, hvor man går nu. Hvor er min telefon? Den er i din taske. Hvis min grisører flyver væk, så bliver jeg kædet. Ej. Shit, det er svært at filme samtidig. Der er en cykel. Ja, men den er foran dig nu. Vent, jeg skal lige... Okay. Nej, lak! Jeg glemte at se, hvilken du har, jeg skulle. Du kan forkerte mig. Du regner med. Følg min stemme. Det er det mindste læg hovedkrummer eller sige et lyd. Okay, vel. Kan du ikke hjem her? Okay, jeg går lidt tæt på dig, ikke? Tag fat i min jakke lidt længere. Hvor er du i jæden? Ned til højre. Der er min jakke. Sådan, tag fat i ærmet. Ja, sådan der. Okay. Er vi ude i Harskoven? Lige om lidt står vi bare midt i knuten, så fejer bare. Jamen, vi går på græs, jeg kan mærke det. Yeah. Er vi en spejderhytte? Men hvor blev du af? Nå, der. Højre! Jeg mente på kameraet. Nej, nej. Ej, hvor ville jeg ønske, du kunne se det der. Okay, så stopper du lige her. Jeg stopper. Okay. Hvis du går fra mig nu. Okay, hvis du går lidt ned i knæ, så kan man se dig. Hvor er du hen? Jeg skal lige gå noget hen til noget, der er herovre. Nej, står jeg her alene? Jeg vil ikke vide, at folk stjal vores ting. Nej, det er rigtigt nok. Men jeg holder øje med dig, okay? Jeg skal ned hen til noget herhen. Skal du langt væk? Må jeg ikke sætte mig ned? Emma? Ja, det er uhyggeligt. Jeg føler mig som et barn i et supermarked, der er blevet væk fra min mor. På kameraet. Okay. Hvor er du henne? Jeg kigger dig i din ass. Okay. Okay, vil du sådan... Nej, det føler jeg så... Jeg har... Det var altså ikke til dig. Jeg vil hellere tilbage i bilen. Jeg vil hellere tilbage i bilen. Har du aldrig mødt en autist før? Sådan noget må man ikke gøre. Okay, sådan. Lærke, vent om. Nej, herovre. Okay, tag dig. Surprise! Nej, I løg altid! Fucker! Jeg er så sige, hvor mange venner jeg har! Du er du ramt på hinanden! Hvad skal jeg sige? Jeg sætter lige kamera, så jeg også lige kan sige hej. Hvad er det kødt? Jeg er ikke sælger. Du må ikke grine. Nej, grine i 30 minutter, hvis det er smart. Stumbling home. We don't know where we're going. Should I turn back? Hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know I always got you. Why do you even think about it? Time I'm feeling of ya. Push it to the side. Even if it means that I die.
we need a new plan. There's a motel a mile down the road.